Goddag og velkommen til Philip prøver at forstå. Er der DNA-fragmenter i COVID-19-vaccinerne, og hvad betyder det, hvis der er? Det skal vi prøve at forstå i den her video. Og jeg har forsøgt at samle lidt sammen, både hvor kommer det her fra, og hvad er det, der sker lige i øjeblikket. Og bær over med mig, jeg er ikke særlig god til at strukturere sådan en historie her, så jeg håber, at det kød der på kommer til at kompensere for mine manglende evner i videofremstilling. Men jeg vil gå lidt ind i både historikken omkring de her rygter, der er, og så hvor det er, vi står lige pt. Så man kan sige, allerede tidligt, da de her vacciner kom ud, så gik der alt det her om genmanipulation, og der gik sådan en masse ubekræftede rygter, hvor man ikke rigtig vidste, hvad det betød, og meget af det var nok bare frygt for hvad det kunne være, den her helt nye teknologi, man brugte til vaccinerne. Jeg synes, vi skal starte ud der, hvor at der måske begynder at komme lidt kød på, hvor at der kommer nogle fagfolk, der sådan tager det her lidt mere seriøst. Så vi starter ved Philip Buchholz. Han er en professor i Drug Discovery and Biomedical Science fra South Carolina University. Og han havde hørt de her rygter omkring DNA-rester i vaccinerne, og ville egentlig slå det til jorden. Jeg deler et super godt interview med ham i kommentarfeltet. Men i bund og grund, det han fortæller, det er, at han har egentlig været pro de her vacciner, og han har selv taget dem, og han har anbefalet dem til sine venner og familie, og han hører så de her rygter om DNA-fragmenter i vaccinerne, og han tænker, det her det er noget, som jeg lynhurtigt kan få slået til jorden. Så han får af en af sine venner, som har gemt de her flasker med resterne i, der får han dem af han må være en læge, der har givet de her. Og så beder en af sine laboranter om at undersøge dem for DNA-fragmenter. Og tænker, at nu kan de få slået det her rygte til jorden og fortsætte livet. Men det, der sker, det er, at de egentlig får bekræftet, at der er meget DNA-rester i de her vacciner. Så han har ikke selv lavet et studie, men han får det bekræftet, og her der kan man se, at han går op til senatet i South Carolina og slår alarm og siger, at de er nødt til at gøre noget. Jeg deler også den præsentation, han lavede på det tidspunkt. Han har ikke selv lavet og udgivet et papir eller et studie på det, men det er der så nogle andre, der har gjort. På præcis det her. Hvad er der af DNA-fragmenter tilbage i de her vacciner? Og det jeg deler selvfølgelig studiet selv. Det er et preprint, skal jeg sige, så det er ikke fagfællebedømt endnu, men det er udgivet som et preprint. Og det de finder ud af, det er, at der er billions to hundreds of billions, altså milliarder til 100 milliarder af DNA-fragmenter per dose i de her vacciner. Og at alle vacciner, de overskrider den her
grænseværdi for, hvad der må være af FDA-fragmenter i sådan en vaccine med 188 til 509 gange. Så det er altså 5.080% for meget, der findes af det her DNA-fragmenter. Og jeg vil i en senere video komme ind i noget af det, der bliver diskuteret omkring produktionsprocesserne, fordi det som mistanken går på, det er, at man, da man ligesom fik godkendt vaccinerne, der havde man en initiel produktion, hvor at man kører i nogle små volumener til ligesom at komme i gang. Og så når man går op til højvolumenproduktionen, hvor man ligesom virkelig skal opskalere og kunne levere de her vacciner til hele verden, så ændrer man en produktionsproces, der gør, at slutproduktet ikke er lige så godt renset for de her DNA-fragmenter. Og hvad det betyder, det er jo også det store spørgsmål, fordi hvis det er risikofrit, så kan der jo være lige så mange DNA-fragmenter i vaccinerne, som man synes. Men præcis hvad risikoen er ved det her, er der stillet spørgsmålstegn til. Der er gisninger omkring, man kan sige et RNA-molekyle. Når det kommer ind i en celle, så bliver der lavet en kopi af det, og så er det. Så har den lavet det spike-protein, som RNA-molekylet skulle gøre. Et DNA-molekyl, det sidder inde i cellekernen, og der laver man kopier af det til at lave RNA-strenge, der så går ud og laver de her molekyler. Så hvis de her DNA-fragmenter skulle gå ind og forplante sig i en celle, så er der nogen, der ser en risiko for, at man kan få cellerne til vedvarende at producere nogle ukurante celler, som der ikke er behov for i kroppen. Og hvad betyder det? Kan det være kræftceller, eller hvad kan det være? Det ved man ikke. Alt det her, det er gisninger. Men i hvert fald, de har fundet DNA-fragmenter, og der ligger faktisk alt muligt godt. Og der ligger også noget fra nogle af de førende danske vaccineforskere. Det tror jeg lige, jeg vil gå til. Frederik Buchholzer, han har været ude at sige, at det er på tide, at de regulative myndigheder tager de her findings of the DNA fragments in mRNA vaccines seriously. Så han siger, at myndighederne burde tage det seriøst. Og dem, der har råbt højest omkring at vaccinere børn og andre fuldstændig uden for risiko, burde være mest ivrige for at få det her undersøgt. Og hans kollega, vores allesammens kære Stabelle Ben, hun har været inde i et podcast, hvor de har diskuteret de her DNA-fragmenter, og hun har en kommentar, som jeg håber, vi kan høre. But none of us are experts. We know enough to be concerned, and we know enough to really encourage more research. But we also want to say that people shouldn't freak out until we have more information, because there are all these different steps towards that potential worst case scenario that needs to be fulfilled for it to happen. Exactly. But none of us are experts. We know enough to be. Godt, ja. Så der er ikke nogen, der er eksperter på det her, og vi ved nok til... Nej, hvad sker der sådan nu? Til at være bekymret. Jeg håber det bare er mine bøger. Der er ingen af os, der er eksperter. Vi ved nok til at være bekymret, men vi skal ikke flippe ud før.
før det er blevet undersøgt ordentligt. Så det var et kort lille oprids af, hvad det er, der foregår omkring de her covid-19-vacciner. Og ja, jeg håber, at det er mindre bekymrende, end man måske kunne tro. Og at det bliver undersøgt til bunds meget snart. Så, men tak fordi I så med, og jeg håber I vil se med en anden gang, og have en god dag.